Lige inden jeg starter den her video, vil jeg lige sige en lille advarsel, fordi den her video går meget, meget forvirret, fordi jeg deler den op med 1. december og advent. Som I ved, er det både 1. december og 1. søndag advent, så jeg tænker, jeg deler det op. Den her video skal jeg pynte op til jul, og det sidste i videoen spiller jeg noget Minecraft, fordi det går jeg været advent. Og jeg synes, det skulle være her på pyntet op den første, fordi det er gået de andre år. Det gør jeg ikke om på. Så den her video var måske lidt forvirrende, så ser jeg det, så at det ikke ser ikke på forvirret over jer sådan. Yep. Men den her video bør også starte i gang, men de andre videoer skal jo jeg på under de 10 minutter, tror jeg. Men jeg skal bare starte videoen ordentligt. Sammen og vinker den her video. I dag er det 1. december, som det betyder, at man skal have nissehu på. Yippie. Og i dag skal vi åbne på den her. Og allerførst vil jeg lige vise, hvad jeg har fået i pakkekalendergave. Jeg har fået det her spinde, som jeg kan huske, som I måske kan huske, har jeg snakket om, at min røde spinde, som jeg har fået i mange af mine videoer, er gået i stykker. Jeg ved ikke, om det stadig ikke er min skrænsband. Nej, tror jeg ikke, men det var lige det her bare rødt, og der fandt de her perner af. Så ønsker jeg, altså det var færdigt sket, så ønsker jeg mig nogen i adventsgave. Og nu har jeg fået et stykke nyt, så det passer til alt. Og der er jeg ikke i endnu, fordi jeg har nissehue på, men ja. Jeg prøver på at finde nummer 1. Kan I finde nummer 1? Jeg håber på, at jeg har fundet den, for den er lige der. Jeg vil se, om jeg kan finde noget at åbne den. Jeg er ret spændt på, at jeg har noget, der er sådan en granates julekalender. Tada! Se, på 1. december har jeg delt det op, og jeg har lige taget katten af med os. Den 1. december har jeg delt op, for jeg står på 1. advent og 1. december, fordi det er jo begge dele i år. Ret sjovt, men også helt forvirrende, fordi så skal jeg dele videoen op desværre. Men i den her video, som vi hørte i starten, skal jeg putte op til jul. Og det skal gøres lidt hurtigt, som det er faktisk tog i lang tid. Jeg lavede det for forskud. Det tog faktisk lidt lang tid alligevel, så det her på en video, nok en video over 30 minutter desværre. Men jeg håber, at jeg kan nyde den alligevel, men jeg skal bare komme i gang. Her har jeg min lånekasse, og den er helt fuld op til toppen, og den er i tom. Meget tom bare. Men det her skal jeg gå større, fordi det kan være en lidt forvirrende video, fordi både første og advent var samtidig i dag. Men ja, jeg skal bare starte. Den er en tegning af Tinka, som jeg har tegnet af min far og far, for det er ikke noget stykke tid siden. Fordi jeg har gavet mig meget. Herovre står Tinka Sivnentør, og herovre står Tinka og Kongespind. Den ser jeg suger ned i. Så der er mere for Tinka. Tinka. Til nogen, der kunne, der var nogen, der var i en bog, så jeg har taget dem ud og tegnet dem. De er ikke andet, der er tegnet, men dem, der ikke er tegnet, jeg er selvfølgelig ikke. Men dem, der er tegnet, hænger jeg selvfølgelig op. Jeg tager dem måske ikke, det, ikke, den her, ikke i årskæner, men måske efter julekæner. Så man kommer ikke op og hænge. Den ligger i dør. Så er der en tegning af nogle juletræer. Det er vist ikke mig at tegne den, vil sige fra skolen. Jeg har fået så er nogle små rensdyr. Og en til, der ikke er manet nu, den ligger i her igen. Og her er der alt det, der står på min krans deroppe. Nej, krans, min gren deroppe. Min tomme gren. Det skal det op i. Og så der er duentræ, det er lidt bøjet først. Jeg har faktisk glædet mig til det her i super lang tid. Pynt op, fordi det er så hyggeligt at pynte op, og så er det så hyggeligt at julepynt, så kan man virke i julestemning. Juletræ. Og en. En pernepadde, julemandens pernemand, eller hvad man kan det. Den er ikke så god mere, men nu jeg har en visse pynt, fordi den er sød. Her har jeg noget fra skolen.
tror jeg. Det er lidt svært at vise, men det er i hvert fald nogle ting, jeg har gjort i skolen. Nok for sidste år. Og det har jeg ikke fået op at hænge, det er bare værd. De har bare boet hernede i. Her er en udmand, der lys. Den ved jeg ikke, om virker. Jo, det er godt varme. Spændende. Nogle gemmerindsdyr. Den har jeg tre af. Mor. Ja, far, mor. Og Jine, baby. Baby. Mor og far. De er søde. Dem kan vi lige sige. Rema 1000. De står. Og ja. Og en reje. Den tror jeg, jeg skal have snor i. Så kommer på grenen af hende i stedet for. Men de gider ikke gå endnu. En ingen. Kan I huske, at jeg gjorde den her sidste år? Det var bare, jeg kunne ikke gøre. Men jeg kan ikke huske, hvad for en dag det var, men jeg gjorde det for den her i sidste år i ugenkæren. Og stjerne, den skår i vinduet. Kan jeg huske. Her er den her ingen, jeg fik, efter jeg gjorde krybespind sidste år. Ja, i 18 sidste år. Når faktisk det var faktisk i 17, fordi jeg tror, ja, det var 2 år siden, jeg gjorde det her krybespind. Der fik vi en inge, det var dag i december, og så var det 17. Så blev jeg konfirmeret i 18, fordi det skiftede jo. Ja, fordi jeg var ingen, så mener mine venner. Skulle vi spænde Jesus krybespind. En nisse, som der er til min Saki MC-figur deroppe. Og stjerne, den skal vi så i vinduet også. Den er været stor til at være på grenen. En sjæde, jeg har næsten jeg jæve, fordi jeg synes, det var sødt. Sidste en gang, der. Jeg har hørt dig. En hund, der lys. Den tror jeg, skal stå på siden af min computer. Og lyse. Fordi der, den skal i computerens stik, så den kan lyse. Og snemand. Det er lidt svært at se, fordi der står tit nogen, men så en snemand. En nissepige. Den kan bevæge arme og ben og side. Ja. Det er mit bordbord. En af mit grundbord helt fuld med ting. En pivse, jeg den har sidst år. Og jeg tror alt var mig at give mig. Jep. Hus, der kan lyse. Skal vi teste lige hurtigt? Ja, det går ikke godt. En nissepi. En stjerne. Nej, undskyld, jeg er det. Og det her er en stjerne. Den gjorde jeg vist. Kan ikke huske, jeg forlod det var. Men prøv at blive til hundepynt over skolen. Jeg tror, det måske var forrige år. En lille inge, den tror jeg, vi så skriver i vinduet. Ja, så skal den derop. Det får I se, hvad jeg pæner på. En til. Det her er små nisser. Min hund. Og en til en nisse. Nå, hvad jeg snakker om. Snemand, der kan lys. Og en mus. Og en julemand, der er engang der sikker i den her. Der er utro juletræer. Søde juletræer. Mange af de her ting, som jeg engang husker, jeg havde. Og så er der en jante. En jante. To. Og nej, ikke hænge sammen. Fordi der er tape på. To. Og så der. Så er det, der skal være på min nisse jante. Der virker lidt mere, fordi jeg har fået noget mere, men noget af det, jeg skal gøre på nisse-jernskabet. Og det her, hvis jeg husker rigtigt i den her skudtræk her, så er der min krybespændfigur. Yep. Som jeg fik i pakkekalender sidste år af min mor. Den her kasse er faktisk ret tung. Og så der kommer jeg tilbage. En lille ingen. Nej, vi ser godt det. Jeg kan gå i stykker bede om. Så er der nogle kravne nisser, hvis jeg kan få dem op.
en grønnes, to grønneser, tre, nogle bier, og mange kan det her kippe den lås, de står givse. Så jeg er lyse, ved jeg nok ikke, hvad jeg snakker om, men sidste år jeg var dunk her, tror jeg ikke, en ligger den op i højre hjørne. Sidste år, der gjorde jeg virkelig mange af de her kreative, mange, noget af det, meget af det julepind, jeg har nu, var jeg sidste år. Fordi der, hver dag sidste år, der gjorde jeg ikke kreative videoer, det gør jeg ikke i år. Men i år var det nyt, fordi det skal man gøre hver år. Juletræ. For der er sådan, hvorfor jeg beholdt tapen på, hænger det jo sammen, vent. Det er mine små tørninger her nede i bunden. Åh nej, nu er ugen i bæben. Der skal også være tape på. Så pinder jeg tapen af. Den har jeg i årskolen. Den er sød. Kat? Nej, kat. Det var lige, jeg så. Der var en kat hernede for. Hej, Gud. Mange af de her tegninger, jeg tegner ud af skolen. Klip. Det her er to børn i et hus. Jeg var lige ved at sige, de er kat, men jeg skulle lige kigge ordentligt på, det var et billede bare. Det er det ikke. Jeg undskylder, det har taget i lang tid, men det er fordi, det hænger sammen. Så jeg giver regn med snemmen. Stykker. Alt for mange stykker. En til de her cirkler. Og her er den katte, jeg lige sagde før. Åh, oh, Merry Christmas! Yay! Og den her kommer vist fra et honninghjerte. Så er der nogle af dem her, som jeg ikke har kæbet ud, faktisk. Men det er nogle kopier, der har gjort mange af. Så jeg kan lige op igen. Dem skal jeg ikke op i hende. Den de her er en hel nissefamilie. Og her der er vat og en kud til nisse, jeg har skabet, så er det buff part. Jeg er ikke engang fast med gulvet, men jeg har lige flere ting. Men vi er også bare nede i bunden. Det her er fra nisse. Hvor er jeg god til at snakke. Nu kender i skolen, hvor der var det nummer 8. Det er der, da jeg skulle få gaven. Og en ingen. Og dem her er vist ikke snore i. Jeg ved ikke helt nemt, hvordan jeg skal bruge den. Så skal jeg bare ingen dem op. Men der bare jeg dem ikke. Det ved jeg ikke. Men gør vi hernede igen. Det skal jeg bare... Nå. Ja, jeg sparer kan ikke have med det her julepynt. Thank you.
endelig på ferie med at pynte op, og endelig er enig. Ah, okay. Men det tog mig rigtig lang tid, og det var pyha, jeg fik varme. Men nu vil jeg vise jer en hurtig hende rundtur af mit juleværelse nu faktisk. Ja, af mit nissehjælskab. Og der får han Jit hende sidste år. Jeg var det med krybespind, hjælskab-agtigt. De der rensdyr, det er ikke, fordi de er med i krybespindet, men... Jep, herop. Min julemand, ingen. En sak i MC, en julehand på nisse. Undskyld, mus. I vinduet er der det her. Mit juletræ, min lille julemand. Snemand, hvor jeg kan ikke snakke. Min kone og de to nisser. Og her i væggen er det der forskellige. Og så er der min jule. Deroppe har jeg jo til hjemme, jeg tænker, så I kan se det. Deroppe er min jule. Mit juletræ der. Jeg gør mig ikke vidt op. Fyre jeg sveder. Og en af kravnissene. Ja, det var faktisk det. Jeg håber på, at I synes, du er en hyggelig en video, men ja, nu kæmper vi over til adventskalenderen. Nu sidder jeg inde på Minecraft, og vi sidder inde på Figgiveriet, for der skal vi spænde den der adventskalender. Og den er lige bag ved mig faktisk. Og det her på en hyggelig adventskalender. Og det her på gibbemart i, fordi det her skal gå lidt hurtigt, fordi jeg så på det her en lang video. Men jeg også bare, kan vi ikke gøre, vi skal snakke med ham her næsten, til jeg så har nogle advarsende ting. Og vi skal bare trykke. Se, det er 1. december, 8. december, 5. december og 12. december. Og selvfølgelig den 24. Og det er den første i dag. Så er vi inde og åbenbart de usynlige tidpunkt. Se, hvis I, her står der noget. Velkommen til den første af mange opgaver. Hver advent i december åbner vi op for en ny jove. Og til den sidste også bonus jogen 24. december. Den er jo et video af, fordi måske kommer den op en anden dag, som det er fedt. Men det ved jeg ikke helt. Jogen kan godt tage lang tid at klare, men husk, du har dit tidagagis, hvor du altid kan tilbinde frem og tilbage til en tikpoint for at se de fra. Og det er det, jeg mener. Og jeg kæber meget i det, fordi det kommer til at se lang tid. Men det her, det er bare at sige, af i deres PSN server. Og det har jeg været inde og spille. Hey, nu prøver jeg at synge. Rigtigt. Det her er A. Kan man ikke få dem væk? Velkommen til din første opgave her. I dag hopper hop i hånden og ram. Så er det der ord, kan jeg gætte. Uden at ramme. Sygpindene. Der står bare ikke, om man skal ramme på vejen ned hen og jykke. Og den skal vi se, at gætte går så godt. Men. Nu prøver vi en gang, og så kipper jeg ind til, at jeg har karten. Yep. Jeg ved godt, at de gerne vil se, at jeg karer den, men jeg kæber ind, til jeg har karet den, så jeg kommer tilbage, når jeg er næsten nede ved bunden. Jeg har karet den. Oh my god. Kig her på et. Gjør jeg.
speedrun. Der har været drænenisser på spænd. Hvad de har gjort, ja, det finder du nok ud af. Find sport af kære for kan gives for deres navn at gennemføre banen. Det er forbudt at sip. Ja, det er træt, men jeg trykker på nu hen og jøk. Okay. Ja, det går stærkt. Fedt. Ja, det tror jeg siger kipper til jer kart, det her, og så på det her, de her video. Og jeg ved godt, I bor lidt sure over, at jeg gør det, men det er fordi, det her video skal være en kort video. De her prøver at bytte det op. Hvem er det? Find pigene. Viser vej til næste checkpoint. Det er en mand, tror jeg. Videre. Det var ikke det svært, det her. Men den der dropper var også svært, det tog mig næsten. Med et over 10 minutter, jeg har karten. Ja, 10 minutter, det er jo ikke mig, men stadigvæk. Det var jeg stadigvæk i lang tid. Tak, kunne jeg velkommen til den første, der prøver på hende. Jeg var ikke på dig flere, fordi jeg er dårlig til at gå. Gå, hop, spring og snik dig vejen igennem. Det kan jeg give. Og nå til gaven for enden, for at komme videre hen og jykke. Ja. Okay. Oh my god, hvor flot. Kan man se hinanden her? Det hader jeg. Mikrofonen uden det myk. Nej. Jo. Jeg tror, jeg kigger til jer næsten af karten. Kokken er ved at være mange. Og ja, den her video skal op. Så nu stopper jeg her, og så håber jeg på, at den ikke er i gang i morgen. Nej, ikke i morgen. Næste advent. Og så kan jeg måske gøre den her færdig næste advent, hvis den ikke er i gang der. Fordi det her taget mig næsten lige dagen, jeg startede ved tidtiden. Og klokken er snart 20 nu. Så kan I se, at det næsten taget mig 7 timer det her. Over 7 timer faktisk. Jeg har selvfølgelig også nogle pauser og spist frokost og aften, som er imellem, men stadigvæk næsten et over 7 timer. Wow. Ja, men ja, jeg er nået til parkouren, og det var jeppen 3 eller 4, tror jeg. Og der er vist mig endnu. Men jeg er nødt til at stoppe det her, fordi jeg skal nå at redigere videoen af det. Men ja, tak for at være så med. Håber på at kunne den her. I kunne give den her adventsbus i nu kender video, og vi ses igen i morgen til en ny video. Håber på, at I har haft en god adventsbus 1. december, fordi det har jeg. Så det har været, ja, selvom det har taget mig i dag, og det var lidt stressende, fordi det var svært. Så den der speed på kunne indtog mest af tiden. Nå, lige meget. Men glædelig jul og glædelig 1. december. Nej, ja, 1. december og 1. advent. Og håber vi ser mega i morgen, hvor det bare er human video. I normal video, hvor det er nogen human julekinder, hvor jeg skal lave julepynt. Klart det, men hop på den her video, husk at like og subscribe. Og så kommer til mig, subscriber. Og så kommer, ja. Og så med en skubpind og snakpind, en skal højt træk, hvor jeg stille. Skal vi jo, vi ses i morgen.